Du ved udmærket godt, du ikke kan overvinde mig, kære Frederik. Det er fuldstændig håbløst, hvad du foretager dig. I det mindste dør jeg ikke med rygproblemer. Ja, endnu. Skakmat. Du bliver nødt til at gøre et træk nu. Vi mister flere og flere ressourcer, hvis det fortsætter som nu. Og for ikke at sige penge, vi mister hele Nordjylland, hvis det fortsætter som nu. Sydring ligger på randen af problemer, men det her er nok det største. Giv dem 20 dage, og lad være med at sende penge ind. Enhver form for forretning skal afsluttes nu. Du mener vel ikke? For at vinde i skak, så er man nødt til at ofre. Hej, jeg hedder Kim. Nej, det var Martin. Og hvad kan jeg så gøre for dig? Du mangler penge. Vi har ikke fået morgenmad. Mafiaen giver os ikke nok penge. Min far arbejder 13 timer i døgnet. Vi har knap nok penge til, at vi alle sammen kan få mad. Min lille søster har fødselsdag. Og vi har ikke engang råd til gaver til hende. Okay. Som sagt har vi knap nok råd til mad. Men du er kommet af en bestemt grund. Hvad vil du mig til at sige til mafiaen? Kan du ikke sige til mafiaen, at vi gerne vil have flere penge for vores korner? Ved du hvad? Jeg skal nok se på det. Kan du sige til ham der, at vi har lukket for i dag? Ja. Ring, hvis du kan finde ud af noget, ikke? De har ikke svaret. Det er Kim. Hvorfor svarer jeg ikke? Jamen, det kommer rendende hele tiden, når vi har penge jo. Hvad vil det, jeg skal gøre? Skal jeg bare sige, at de ikke kan få noget? For helvede, mand. Det kan sgu da ikke være rigtigt. Fint. Fint. Hallo? Hallo? Ja, jeg har fået at vide, at jeg skal ringe videre. Ja. Folk kommer rendende og vil have penge. Altså, hvad fanden skal jeg gøre? Hallo? Hallo? Ja, for helvede, mand! Mafiaen er her ikke. Du bliver nødt til at tale med mig. Jeg har problemer med at få ressourcer til bønderne. Hvad sker der? Du har intet at bekymre dig om. Jamen, Ja, gå. jeg er nødt til at hjælpe bønderne. What is me? No, okay. Goddag. Hej Jone. Det var hyggeligt. Det var Okay. godt, at må komme. Hvordan går det? Det går godt. Godt at høre. Jeg holder lige noget fest her nu, så sammen. Velkommen. Nej, der kan du have regnsko på. Er det slet ikke en skarp?
Velkommen til mit hus. Tak. Men du har været her mange gange. Bare lad os komme med ind. Måske det er lidt rodet, så jeg holder jo fest i dag. Det gør ikke noget. Jeg kan bare lige lukke døren her en gang. Fint. Men nu skal du bare høre. Der har aldrig været problemer med mafiaen før. Men det er bare her på det sidste. De giver ikke penge til folk med. Deres bønder og borgere. Det virker bare som, der er noget galt. Det der, du kender jo mafiaen og deres procedurer. Det går jo lidt hårdt for sig nogle gange. Det kan være, de er pengemangel, og så en kort men periode. bøndernes opbakning er det jo intet. Nej, det er også rigtigt, men altså, jeg tror sgu ikke, det skal tage sig så alvorligt så tungt. Det kommer nok igen. Ja, mafiaen har aldrig været på den måde før. Mafiaen, de har altid støttet bønderne og borgerne. Siden det ændrer sig, men jeg er helt sikker på, at det kommer igen. Og det er mit job at gå til mafiaen med borgernes ønsker. Ja. Jeg kender deres procedurer ind og ud. Og det er det. Har du fået det sagt til dem? Jamen, det er ikke normalt det her. Jeg kan ikke... Hvad siger de til dig? Hvad siger de til dig, hvis du spørger dem om? De siger bare sådan der. Der er ikke noget at komme efter. Jeg tror bare, du skal slappe lidt af. Jeg tror ikke, der er noget problem med det. Prøv at vente nogle uger. Hvor lang tid har det stået på? Det har stået på en uge efterhånden. Prøv at vente en uge mere. Der er ikke noget at spise. Det er også frygteligt, jeg ved det godt. Det er bare ud. Nej, det kan ikke være rigtigt. Der er noget galt. Hvordan er det så andet? Nej, det er det, jeg kom for at sige. Jamen ved du hvad, jeg synes bare, at du skal gå hjem og lægge dig, og så kan vi se på det. Der er noget galt, jeg mener det. Jeg synes bare, at du skal komme hjem med, det er også ved at være sent nu. Jeg har også nogle gæster, som sagt. Jamen, der er noget galt. Altså, ved du hvad, jeg synes, du skal vente. Vi får se, om du eller jeg har ret. Jeg synes, du skal vente en uges tid. Der er noget, der er rådent. Jeg hører, du har problemer med mafiaen. Det her kunne måske interessere dig. Tak. Tusind tak. Sino ka? Do you speak English? Yes, of course. So how can I help you today? They say you know something about the mafia. Of course I do. So what do you want to know about the mafia? I need your help. I think the mafia is planning something. Oh, I know what exactly you're talking about. I saw you have an eye on the right. Do you have any idea what it's used for? It looks old. Anyway, let's go to the case. I hope you're ready. For what? Isinasamo ko sa lahat ng mga diwata sa kagubatan na tulungan ako at bangunin ang mahiwagang soccer lords. Nagmamakaawa ako sa inyo. Tulungan niyo po. Isinasamo ko sa lahat ng mga diwata dito sa kagubatan na tulungan ako para masuko lahat ng mga kasamaan dito sa mundo. Sinasamo ko sa lahat
Thanks a lot for coming. Let me get into another song that we did about in the year of 1833. And I think it's pretty true still today, if you can dig it. Hej Ole. Hej Kim. Hvad så? Hvad så? Hvordan går det? Det går fint nok. Men du skal bare høre her. Jeg har fandme fundet en løsning på problemet, mand. Hvorfor problem? Mafiaen sætter nok flere penge ud. Nej. Bønderne, de har sgu ikke noget at leve af. Nu skal du bare høre. Jeg har fundet en løsning. Det er Torke, der har snakket om. Har du hørt det? Hørt hvad? Der er en fødeskæmper, der stiller sig op for Sødring. Hvad skal vi gøre her? Send 2 af mine bedste mænd efter ham. Jeg skal nok klare ham. Javel. Jeg tror rigtig, du er noget, hva'? Hva'? Vi skal ikke lade vores fine beboere se, hvad vi har tænkt os at gøre ved dig. Følg med os. De 2 mænd, du sendte efter frihedskæmperne, er døde. Det var mine 2 næstbedste mænd. Hvordan kunne det lade sig gøre? Send massens folk ind efter dem. De er alle døde. Der er en enkelt mand, siges det. Og Carlsons mand. Døde. Hvem end denne mand er, og hvad han har gjort. Jeg skal nok få ram på ham. Besked fra mafiaen. Sig til jeres nye ven, at han skal være ved mit hus inden kl. 10 formiddag i morgen. Og hvis mine vagter på nogen måde finder tegn på snyd, er I færdige. Mafiaen. Hvor er det, man har brug for det? Det siger, at du ved, hvor han er.
her engang. Se det sandslot. Ja. Se hvordan vandet det langsomt fortærer det. Det kan jeg godt se. Det sker med mafiaen også, for intet varer evigt. Ser du? Det er bare et spørgsmål om tid. Det handler om. Tid. Inden du ved af det, så vil den mafia ikke eksistere mere. I hvert fald ikke som du kender den. Præcis ligesom det sandslot. Sandslottet det vil være færdigt om ikke andet end en times tid. Så vil vandet have opslugt det, og det vil ikke være andet end fladt sand igen. Om kort tid, så vil mafiaen ikke eksistere mere. Mafiaen vil se dig. Skal jeg samle nogle af byens folk, så de hjælper dig? Nej. Jeg går alene. Hey, stop der! Tror du virkelig, du kan stoppe mig? Jeg har flere kontakter, end du kan forestille dig. Du er færdig, hvis du bare rører mig. Ja, det tror du i hvert fald. I den tid, hvor folk troede, jeg var væk, var jeg faktisk ude og tage en snak med nogle af dine mafiavenner. Så hvor tror du, dine kontakter er nu? Hvordan kunne du? Alt det, jeg har bygget op. Mit mål var at redde Sødring. Ved du overhovedet, hvad grunden er til, at vi ville udviske Sødring fra landkortet? Fordi vi troede, at den nynazistiske psykopat Kim Hermann var i Sødring. Kim, ham der modtager beskederne i byen. Du må tage min BMW, du må stoppe ham. Jeg har mit eget køretøj. Nu har jeg det, dit svin! Hvor fanden er han? Hvad sagde han?